Vi vil gerne forklare lidt om syrebaser og pH-begrebet i den her video, og til at starte med, så vil jeg lige kort forklare, hvad en syre og en base egentlig er. En syre, det er defineret ved at være et stof, der afgiver hydroner, altså H+. Det kan fx være eddikesyre, som vi jo kender, som har en pH-værdi på 7, 0-7. Ja. Og en base, det er derimod et stof, der optager hydroner. Det kan fx være brun sæbe, natriumhydroxid, som har en pH-værdi på 7-14, og den neutrale pH-værdi, den er jo så på 7. Yes. Så er der så forskel på, hvorvidt både en syre og en base er enten svag eller stærk. Og her kan vi se på eksemplet, hvor vi har med en svag syre at gøre, som både kan ses ved den her dobbeltpil i reaktionsskemaet, fordi at den svage syre, den formår ikke at afgive alle sine hydroner til vandmolekylet, og derfor foregår reaktionen i begge retninger. Hvorimod en stærk syre, den formår at afgive alle sine hydroner til vand, og derfor bliver der dannet en meget stor koncentration af oxoniumioner, som vi ser her. Med nogle konkrete eksempler har vi fx her en svag syre i form af eddikesyre, som afgiver sine hydroner til vandmolekylet og danner ethanoat og oxonium, som ligesom er grundlaget for den her sure opløsning. Et eksempel for en stærk syre kan være saltsyre, som afgiver alle sine hydroner til vandmolekylet, og så bliver der dannet klorid og igen en stor koncentration af oxonium. Samme er egentlig gældende for en base, hvor en svag base den så ikke formår at optage alle hydronerne fra vand. Her ser vi stadigvæk, at der også er stadig mange molekyler tilbage i det her basiske stof, og så bliver der dannet en forholdsvis lille koncentration af hydroxid, som er grundlaget for den basiske opløsning, hvorimod igen hvis vi skifter her til den stærke base, så bliver der dannet en meget stor koncentration af hydroxid. Med nogle konkrete eksempler har vi her en svag base i form af ammoniak, som optager vandmolekylets hydroner og bliver omdannet til ammonium, og så bliver der dannet her en forholdsvis lille koncentration af hydroxid, og imod den stærke base her i form af hydroxid, vil så optage hydroner fra vandmolekylet, og så danner så en stor koncentration af hydroxid. Ja, så er det jo lidt en sjov idé det der med H2O, fordi det fungerer faktisk som et stof, der både kan reagere som en syre og en base, og det kalder man så for amfolytter. Ja, så vil vi gå lidt videre til pH-begrebet. Og så starter jeg lige med at forklare lidt, hvad pH egentlig er et mål for, og hvordan det er defineret. Og det er simpelthen sådan, at, kan vi lige gå op her måske? Ja, det har jeg dernede. At pH er et mål for opløsningens surhedsgrad, hvor sur eller hvor basisk en opløsning er, og det er defineret ved, at pH er minus 10-talslogaritmen til den aktuelle koncentration af oxoniumioner, som vi også ser på billedet her. Så man deler med 1 molar for at få resultatet, der er enhedsløst, af koncentrationen af oxonium også angives i mol per liter. Ja, netop fordi at pH-værdien ikke har nogen enhed. Ja. Lige præcis. Så vil jeg fortælle lidt om forholdet mellem oxoniumioner og hydroxidioner i henholdsvis en sur, neutral og basisk opløsning, som ligesom er det, der danner grundlag for hele pH-begrebet. Hvor vi ser først her i en neutral opløsning, så er forholdet mellem oxoniumioner og hydroxidioner, det skal være det samme. Hvorimod i en sur opløsning, så skal der være en større koncentration af oxoniumioner, som jo også var det, vi kunne se her fra reaktionsskemaerne, at det var det, der blev dannet både ved en stærk og en svag syre. En basisk opløsning skal så omvendt have en stor koncentration af hydroxidioner, som jo igen også var det, der blev dannet ved reaktionerne med vand for både stærke og svage baser. I forhold til forholdet mellem hydroxidioner og oxoniumioner, så vil det altid være konstant, og det er altid defineret ved, at den aktuelle koncentration af oxoniumioner og hydroxidioner ganget sammen skal give 1 gange 10 i minus 14 molar i anden. Ja, og så lige kort, hvad forskellen på en meget sur og en meget lidt sur opløsning, hvad det er.
Og en meget sur opløsning, den har en meget højere koncentration af oxonium end hydroxidioner, som Sofie hun også lige var inde på. Det kan man også se her på simulationen. Og antallet af oxoniumioner stiger altså også i takt med, at opløsningen bliver mere sur. Ja. Og det kan vi se her. Så hvis vi har en meget lidt sur opløsning, som ser her, hvor vi har en meget lille koncentration, ja, og hvis vi så som bevæger os opad. Lige præcis. Så bliver opløsningen mere sur i takt, og der kommer eller en større koncentration af oxoniumioner. Yes. Så antallet af oxoniumioner stiger altså i takt med, at opløsningen den bliver mere sur, altså kommer tættere på 0. Jeps. Hvorfor giver en opløsning af en stærk syre ikke nødvendigvis en meget sur opløsning? Og det kommer helt an på forholdet mellem syren og vandet. En lavere koncentration af en stærk syre vil stadig medføre, at færre syremolekyler reagerer med vandet, og dermed danner færre oxoniumioner. Ja, så vi kan se her, at selvom vi har at gøre med en stærk syre, så har vi her en meget lille koncentration, og pH den er nu her på 2,6. Men hvorimod hvis vi så hæver bare koncentrationen af den samme syre, så vil der så blive dannet mere oxonium, som gør, at pH den falder, og opløsningen den bliver mere sur. Ja, så altså, hvis man har en højere koncentration af syremolekylet, så vil det skabe flere muligheder for, at syremolekylet kan reagere med vand og danne oxonium, som vil gøre, at opløsningen den bliver mere sur. Og I kan se her, at der er ikke nær så mange syremolekyler, der har mulighed for at reagere med vandet. Yes. Og så er der lidt om, når man så fortynder den her opløsning, om enten så sur eller basis, hvad der så sker med pH'en, ja, pH-værdien. Og når henholdsvis en syre eller en base fortyndes, så giver det jo god mening, at opløsningens pH-værdi kommer tættere og tættere på neutral. Så hvis vi forestiller os, at vi har pH-værdien her, så vil den basiske opløsning gå længere og længere mod 7, som er den neutrale pH-værdi. Og omvendt vil syren også gå længere og længere mod 7. Den sure opløsning vil gå længere og længere mod den neutrale pH-værdi. Ja, det bygger vel sådan lidt på, at hvis man nu siger, at man har en koncentration af syre, hvis man så tilføjer en meget stor koncentration af vand i, og med at man fortynder den, så vil vi jo komme tættere på den neutrale, fordi vand netop har en neutral pH-værdi på 7. Og så vil det være en større volumen af vand, som vil gøre, at pH-værdien kommer tættere på neutral. Ja, det var vores snak. Ja.